frem topscorer Daniel Elle Pedersen tror på, at hans unge angrebsmakker Adam Jakobsen kan havne i en Superliga-klub, hvis hans præstationer fortsætter. Daniel Elle Pedersen bombede mål ind på samlebånd i efteråret for Frem, hvor han med 11 mål var klubbens topscorer og var delt topscorer i rækken 28. Og i Elle går benhårdt efter at slutte øverst på topscorerlisten til sommer og helst alene. Jeg vil selvfølgelig meget gerne have titlen, det vil være dejligt. Jeg går i hvert fald efter det, og det synes jeg altid, man bør som angriber. For hvem skulle man ellers måle sig med, siger Elle til bold.dk. Det fedeste er, når alt går op i en højere enhed, og holdet både vinder, og jeg scorer. Ellers kan jeg ikke være 100% glad. En anden af Frems profiler fra efteråret har været unge Adam Jakobsen, der har scoret 6 mål, og Elle tror på en stor fremtid for den 18-årige offensivspiller. Min makker i front har ofte været Adam Jakobsen. Han har i hvert fald spillet 10 R. Hvis han spiller lige så godt, som han gjorde i efteråret, så tror jeg, han kommer til en Superliga-klub, måske allerede til sommer. Jeg tror helt sikkert, han bliver en af profilerne i foråret. Vi har et godt samarbejde, for vi er meget forskellige. Han er meget løbestærk og stærk fysisk, og vi er gode til at løbe for hinanden. Det specielle ved ham i forhold til mange på hans alder, og han har en helt vildt god indstilling. Han kæmper helt sindssygt for tingene, og samtidig kan han drible og afslutte. Han har hele pakken, fastslår Ali. Frem åbner lørdag deres forår i oprykningsspillet, når Jammerbugt FC kommer på besøg. Kampen spilles ikke i Valby Idrætspark, men en kunstgræsbane i nærheden. På Sukkerbold har vi masser af indhold fra anden division, og du kan se Adam Jakobsen vise prøver på sit store talent her. Sara@abold.dk Streaming af topfodbold fra Premier League, La Liga, Superligaen og Europa League. F2 ugers gratis adgang nu.